Hey din ensomme taber, her er et par gode råd til, hvordan du passer ind i en vennegruppe uden rigtig at skille dig ud. Det første du skal gøre er at identificere alfahannen i vennegruppen. Gør alt hvad han gør, kom så tæt på som muligt, men sørg for at du aldrig udfordrer hans magtposition. Der vil uden tvivl opstå situationer, hvor du ikke fanger en joke. Indrøm det aldrig, bare grin for fanden. Hvis dine venner har en intern joke, så hop med på den og brug den ofte, heller en gang for meget end for lidt. Folk elsker typer, der gentager den samme joke hele tiden. Find dig i alt, hvad der bliver puttet dig. Du må endelig ikke sige fra. Måske du får et knap så flatterende øgenavn som Tove Tusindpik eller Kenneth Indavl. Lær at leve med det. Own it. Det betyder, at du er en del af gruppen. Måske ikke lige i toppen af hierarkiet, men du er med for fanden. Og selvfølgelig skal du købe det samme tøj, høre den samme musik, se de samme film. Bare alt det samme som de andre. Hvis du bliver taget i at kunne lide noget andet, de andre ikke kan lide, kan du altid bare sige, det er ironisk. Ja, ej guys, det er bare for sjov selvfølgelig. Jeg synes bare, Katy Perry er lidt grineren, så ja. Nedprioriter altid dine personlige overbevisninger for at passe ind. Hvis dine venner ryger, så ryger du også. Hvis dine venner er kriminelle, så er du også. Hvis dine venner er hyggeracister, så er du også racist. Hvis dine venner hopper ud for en bro, så tager du dem i hånden, og så hopper du med, din taber. Din familie vil måske påpege, at du har ændret dig, og de ikke kan genkende dig mere. Men det er perfekt! Så er du på rette vej! Bliv ved, din taber! Vigtigst af alt, bliv aldrig set alene. Du er et gruppedyr. Husk, du har ingen værdi som selvstændigt individ. Hvis det skulle ske, så lad som om du snakker i telefon. Føler du dig udsat, kan du sikre din tilstedeværelse i gruppen ved at tilbyde at gøre ting for de andre. Hent dem og kør dem hjem fra byen. Lav deres lektier. Gør rent hos dem. Du kan også tilbyde at betale ting. Drinks i byen. Materielle ting. Hvad som helst. Du kan aldrig blive for desperat. Alle elsker en, der prøver vildt hårdt hele tiden.